Halløjse folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing, og det er ham, som det er. Der er Mr. Brian. Brian from Denmark. Mr. from Denmark. Mr. Denmark. Mr. Brian from Denmark. Ja, lad os slås med. Yes. Brian, vi skal have skåret nogle af de her græskar. Har du en favorit? Ja. Ja, jeg har den her. Men det er også min favorit. Men der vil jeg så gerne lige indskyde her. Hvordan er det, vi ser ud, Rolle? Hvis vi stod ved siden af hinanden... Ja? Kan man så ikke sådan ret roligt sige, at du er sådan lidt høj og lidt tynd i det, og jeg er sådan lille fed og lille i det? Det forstår jeg. Okay, har du prøvet at skære dem overfor? Nej, ikke dem her. Der er ikke. Nej. Men jeg har engang skåret en enkelt græsk, og det bliver ikke særlig godt, det bliver faktisk rigtig grimt. Nå, men det er også det, jeg tænker på, hvordan er det, man gør, at skal man have toppen af først, og så skal man... Jamen altså, det tænker jeg, man skal vel toppen af, tømmer den for alt indmaden. Ja, og så, arbejder man ud. Jeg har, det er ligesom til i køkkenet, jeg har taget tusser med. Det har jeg ikke til i køkkenet, men jeg har forberedt mig lidt hjemmefra. Så jeg har taget tusser med, så kan man ligesom tegne det, man vil skære. Nå. Jeg har jo... Allerede med tusserne har jeg jo snydt lidt, så jeg har faktisk forberedt mig. Jeg har købt et lille kit til, hvor man kan, der er sådan en lille save, så man kan skære tingene ud, og der er nogle sager, som man kan. Hvad har du taget med? Ja. Og en knivblok. Ja. Yes. Der er en masse forskellige knive, som store størrelser. At sådan noget en brød. Hvad tænker du, Mr. Molle? Okay, jamen er det ikke bare, at vi starter med at tage det af, og så får den gravet løs, jo. Og så holder vi skjul på hinanden, hvordan vi designer den. Ja. Og så til sidst, så stiller vi dem op, sætter lys i, og så får vi publikum her til at sige, hvem der er bent. Altså, de to publikummer. Ja, vores instruktører. Ja, jeps. Det er i orden. Super. Så er jeg lige for min værktøj lagt frem, som man jo gør. Jamen selvfølgelig. Du har vel også værktøjs bælte med? Nej, jeg overvejede faktisk, at jeg kunne lave et eller andet, men det kunne jeg ikke. Nej, okay. Jeg er ikke så handy. Ej, var den smart. Jeg ved ikke, hvad fanden det er. Sådan en lille pizza slicer, næsten. Bare lidt. Altså, det er sådan en lille bitte cowboystøvle. Det er det faktisk. Sådan en spor. Ja, lad det ikke bare i gang. Jeg ved ikke, hvordan gør det her, men nu prøver vi. Ej, du snyder! Det er ikke snyd. Jeg har bare forberedt mig hjemmefra. Jeg skal have en fugtsands med, tror jeg. Jeg er god til den bevægelse her normalt, så jeg forstår egentlig ikke, hvorfor det er så svært. Ja. Har du en skål, Molle? Ja. Ej, hvor er det ulækker. Det er sgu mærkt, mand. Det er faktisk vildt bøvlet, det her. Hvad? Ej, det er ligesom... Det ved jeg ikke, jeg har lidt prøvet, men jeg forestiller mig ligesom at give sådan en gynækologisk undersøgelse til en ko, det her. Sådan en kold jersiko. En krølko? Ja, den stod i en køleboks. Og fy for s***, hvor er det godt det her. Så! Er hatten af? Skal den så bare hedde Græskar Vestergaard fra nu af? Det tror jeg. Ja. Seriøst, det er ligesom at prøve at hjælpe en kalv til verden, hvis moren havde stået inde i sådan en fryserum. Ja. 14 dage. Det ikke, har jeg ikke prøvet. Ja, det vil jeg forestille mig. Hvordan man får mig til at blive her udlægger? Hvordan har nogen nogensinde tænkt, om det skal vi prøve at spise det her? Det smager jo ikke af noget. Hvad laver du til Halloween normalt, Molle? Jeg plejede sådan set at farme en boss, der kommer frem i World of Warcraft. Den der... Headless Horseman. Headless Horseman? Jeps. Men den har da også sådan et hoved som græskar. Ja, den har faktisk sådan en græskar hoved. Så det, hvad med dig? Hvad laver du? Ja, ikke altså, nogle gange så ved et eller andet med ungerne, hvis det passer med, at jeg lige har dem lige der, så laver vi et eller andet med, så ser vi
Det er sådan en uhyggelig tegnefilm. Ja. Der er bare pisse uhyggelig. Ja, ja! Ja, ja! Men Molle han lige længe, så vil jeg gerne lige sige, husk at subscribe på YouTube, og subscribe på min Twitch. Så til mig, så vil det være lige også. Hej, kan du lade hende? Bare at tænke på, nu når jeg er kommet tilbage, så vil jeg lige sige, at I skal tage at gå ind også. Og han streamer også på Twitch. Kan man også subscribe der, Molle? Kan man faktisk. Nå! Både med $5 og $10 og $25. Ja, har du egentlig en $25 så? Ja, ja. Jeg har ikke en, nej. Jeg har en $10. Nu kan jeg ikke huske, hvad navn. Jeg kan godt, huske min $10 navn. Så skud ud til julefar, Blaze. Christian Inger. Sådan! Han spillede på Awesome Songs. Han har været med længe. Hold da k***. Sådan, der har været med helt fra starten. Okay, jamen jeg tror, den er ved at være her. Vi er klar. Hvad er næste punkt, det er at designe? Ja, det tænker jeg umiddelbart. Det må det være. Jeg tror, jeg skal bruge det her stykke. Og der ved jeg jo så, at du er rigtig god til at tegne. Arh, jeg kan tegne en drage. Ja, det kan du. Det kan du. Jeg kan tegne kvark. Det kan du. Det var en af de første ting, jeg lærte at tegne, fordi folk lige sagde, at jeg lignede. Der kan du nemlig så lige sætte et billede ind. Ja, kvark. Og så også lige sammen. Skal vi holde et hytte af bare. Der er hul. Der er en hul. Hvad siger han? Det er ligesom en papkasse. Ja. Der er godvid. Nå, hvad siger han? Ja. Ja. Kom så, Tisse. Kom, Tisse. Ej, det er puh. Hvad? Det dufter dejligt, hva'? Ja, det er dejligt godt. Ja. Er der flere af de der værktøjer? Der er måske ikke. Du har taget dine egne værktøjer med. Nå? Jeg har taget mine værktøjer med. Nå, jeg troede, at jeg måtte låne. Det måtte du også, indtil jeg fandt ud af, at du faktisk også kunne finde ud af at bruge den ske der. Så kan jeg gå ud fra, at du også kunne finde ud af at bruge det her. Så må du da ikke låne det her, du er lige idiot. Jeg synes altså også bare, så kommer du bare med sådan noget professionelt værktøj. Sådan lidt har man ikke rigtig en chance. Ja, hvis folk har bedre fodboldstøvler end dig i fodbold, så er det jo derfor. Åh, han har en bedre controller end mig. Fy fan. Ja. Det er også bare fordi hans computer er hurtigere end min i f***ertruck. Du har undskyldninger, Molle. Jeg kan lige så presse bruser ud her. Det er noget af lumser. Ja. Jeg tror, det er byld. Det kan det godt være. Det er indgroet. Ja, men altså når du skal have fat i kniven, så ved du, den er galt. Jeg ved ikke, hvordan det er, men herovre der går det altså strygende. Det kan jeg da godt forstå, når man bare har professionelt værktøj med. Ja, når du er professionelt, så har man professionelt værktøj. Det er ikke så svært at forstå. Ej, jeg må indrømme, jeg er faktisk bedre, end hvad jeg selv troede. Det må jeg indrømme. Det er til den observant, der ser. Det er det, der hedder Dunning-Kruger-effekten, Molle han snakker om lige nu. Det er når den inkompetente er så inkompetent, han ikke selv kan se, at han er inkompetent. Ja. Yeah. Så tror han, han er god. Det er ligesom, når folk snakker om Elohel i League of Legends, eller snakker om, at folk, alle mine teammates i CSGO, de er dårlige. Det er bare fordi, man selv er for dårlig til at ikke indsætte sig selv ikke på det niveau. Nå, er dine også dårlige? Ja. Yeah. Ja, men jeg er undtagelsen. Nå. Mine medspillere er faktisk dårlige. Tre, to, en, nu! Jeg tænkte jo på, når min græskar var det mindste, så skulle det jo selvfølgelig også være små øjne. Der behøver ikke at sige noget. Nej. Må jeg se din? Okay, jeg skal lige fortælle. I kan jo ikke se det, jer der ser videoen. Men lige herovre, der sidder min kæreste og Molles kæreste. Og da vi drejede rundt, der kunne jeg se ud af PFR's syn, at de kiggede på Molle, og så begyndte de virkelig sådan. Så jeg tror, at Molle ser sjov ud. Men må jeg se din?
Holger. Det er Asian inspired. Det er sådan Asian innovation, du har gjort. Ja. Hvordan kunne du bruge så lang tid på det? Du har ikke lavet en s***. Fordi at jeg kunne ikke få kniven ind. Men hvad er det her? Det er øjnene. Nå, det er øjnene. Ja, det her det er øjenbryn. Så det kunne du godt være bekendt, det der? Ja. Yeah. Nej. Det synes jeg. Jeg synes faktisk, det var sjovt. Selvom jeg ikke lige... Jeg gjorde det ikke lige så godt som dig, det gjorde jeg. Nej, det kan jeg godt. Sådan er det jo, Ole. Men nu havde du også det gode græskar. Det gode? Jeg havde jo ligesom ikke så mange muligheder, fordi det var så... Prøv at høre her. Hvis I gerne vil have, at vi laver en part 2 til næste år, hvor jeg får det grimme græskar, så husk at smide et like på den her video og skriv en kommentar. Ja. Og så gør vi. Ja, det er 100. Og så viser jeg. Og så aftaler vi nu. Gør lillefingeren. Vi går ikke i træning indtil næste år. Vi må ikke træne indtil næste år. Jeg skal have græskar. Lover du det? Hvad med æbler? Nej, vi skal ikke. Vi må slet ikke træne det her carving og pis. Okay. Det lover vi. Okay. Ja. Okay. Ja. Og nu har vi lillefinger lovet det. Så gælder det. Så gælder det. Tak fordi I så med alle sammen. Indtil næste gang. Hej hej! Oh, nej.